Riese beklager lukningen i Hamborg. Ja, jeg sidste år her jo før jubilæum har blevet fejret på behørlig vis, og var jo meget glad for det. Som en af de ældste, der har været med på Hamborg længst tid. Og så i år, der må man læse, inden man skal herned, at nu stopper det på 41 år. Så det er jo ganske forfærdeligt for os, fordi vores agentur kører i Nordtyskland. Og der, hvor vi kan vise, at vi er her, det er jo netop Hamborg-messen. Og når der har været så mange år på den her messe, og kender så mange mennesker, der kommer år efter år for at skal hilse goddag og spørge, hvordan det hele går, jamen så er det jo ganske skrækkeligt for os. Ganske skrækkeligt, for det har været en fantastisk messe. Altså, hvis man ikke var med på Hamborg, så var man ganske enkelt ikke med i branchen i gamle dage. Men du havde da også håbet hernede i gamle dage, ikke? Ja, jeg startede med at stille en håbo ud i 70'erne, og der var der kun 3 håbo registreret i Tyskland dengang, så det var et fantastisk hit. Og der gjorde vi jo så den der lille genistreg, at vi fik højtalerne til at råbe efter, at Poul Elstrøm skulle gå til standen. Det var dengang, det var Elstrøm håbo. Så står med folk ned for at skulle se Elstrøm, men han var her slet ikke. Men, så vi men du har også haft Granada, eller hvad? Jo, Granada og Bianca. Altså, vi var jo sådan set kendt for danske både i Tyskland. Dengang var der jo ikke rigtig noget branche endnu. Så vi kunne jo, da Granada 31, siden de blev født, der startede vi med en premiere hernede. Og der solgte vi over 30 både på sådan en uge. Det var jo slaraffenland at være i Hamborg. Sådan er det slet ikke mere i dag. Der er det mere en præsentation, så kommer de op hos dig og handler videre. Men vi har jo minder hernede fra, jeg tør slet ikke forklare det og fortælle det, hvor fantastisk det har været at være her.